Hej, mit navn er Katinka Vold Markusen. Jeg er 28 år gammel, uddannet skuespiller fra The Russian Academy of Theatre Arts. Jeg blev færdiguddannet i 2009, hvorefter jeg har arbejdet freelance med både film og teater. Jeg har spillet en del børneteater oppe i Norge, så jeg snakker også norsk, hvis det skulle være noget, man havde brug for. Den sidste filmproduktion, jeg var med i, det var her i foråret, hvor jeg var med til at lave en science fiction af alle ting. Jeg spiller den kvindelige hovedkarakter. Filmen er lavet og instrueret af Martin Buch. Vi indspillede det hele foran en green screen, så det er også en god erfaring, jeg har med videre der. Jeg kan ellers for øjeblikket ses i Mitrafiks busreklame Bussen, som er blevet rigtig populær inde på nettet. Og det er vi jo glade for. Det var lidt om mig. Jeg er kæmpe fan af dig. Jeg og Dina er en af mine absolut favoritter. Så jeg håber jo, at du vil se noget mere til mig, efter du har set det her. Så får du lige lov til at se min profil en gang. Her, og så den anden side. Så må du have en dejlig dag. Og så håber jeg, at vi tales ved. Tak for din opmærksomhed. Hej hej.